Hej og velkommen til den her video. For det første vil jeg lige sige, at jeg har haft det rigtig, rigtig svært med de her ture, jeg har haft hen over sommeren indtil videre. Og det tror jeg også rigtig mange andre kan genkende. Jeg har haft det rigtig svært ved at finde ud af, om de vil have noget, der er lidt langsomt dalende, eller noget, der var tungere. Og hvis de her fisk, de er præget af, at de mangler ilt, eller de har karpelus, så er det næsten fuldstændig lige meget, hvad man kaster i hovedet på den. Men den her tur, der er jeg taget i Pindsmølle sammen med Thomas Andersen, som der egentlig også er blogger, og også bor i Viborg. Og vi snakkede sammen, at vi skulle tage en tur sammen, så det gjorde vi. I det her klip her, kan jeg faktisk fornemme, at min fluelinje den strammer op. Og den sidder der ikke. Og den strammer op igen. Og jeg havde rigtig mange hug, hvor at, de ikke blev siddende. Og det faktisk var sådan noget smånipperi. Og mange af de her tics, som videoen den viser, det er også, at fiskene de hamrer ikke på avnen, og det er meget genkendeligt, synes jeg, hen over sommeren. Men det er selvfølgelig altid rigtig fedt at få landet en fisk, og det skal man selvfølgelig sætte pris på, især når man synes, at det er så svært, som det er lige nu. Men jeg har nogle enkle regler, som jeg egentlig bruger, når jeg tager afsted. Det er, at søen har noget daglig udsætning, eller har en god fiskebestand. Og som nummer to, at den har noget nedkøling af en eller anden art. Og så tager jeg for det meste altid morgenfiskeriet i forhold til eftermiddag og aften. Men selvom man nu går efter de her regler, man sætter op for sig selv, så er det ikke engang sikkert, at fiskene de gider at bide. Oj, der er også en der. Der er også en der. Nej, du skal ikke vende om. Ej. Nej, du fisker bare løs. Den her dag, der er fiskene relativt nemmere at spotte, men når de endelig huggede på, så var det ikke engang sikkert, at de blev siddende. Thomas og jeg, vi havde rigtig mange fisk, som der var henne og slå til vores arm, men man kan jo ikke selv bestemme, om de nu bliver siddende. Jeg ved så ikke, om det var det, jeg kiggede efter. Ej, det var heller ikke så stort. Det er godt. Men på sådan en tur her, der skifter jeg ofte avn og farvekombinationer og prøver lidt forskelligt for at optimere det fiskeri, man nu har gang i. Når man så endelig får sin nummer 2 fisk på, så dummer man sig. Min net det var ikke foldt helt ud, og fisken var kroget meget yderligt, så den ene krog var eksponeret. Og den sad selvfølgelig fast i nettet, og så røg fisken. Åh,
Og det er det nok rigtig mange, der kan genkende. Men det er jo simpelthen alt for dumt, at man ikke lige tjekker det. Fucking net, mand. Pindsmølle, de har jo daglig udsætning. Og kvarter 20 minutter efter, de havde sat fisk i søerne, så blev de meget mere aktive. Og det var selvfølgelig rigtig fedt. Det, der bare var en lille smule surt, det var, at vi kun havde en lille halv time tilbage. En af de ting, som jeg vil slutte af med at sige, det er, at der mangler ikke fisk i Pindsmølle. Det handler om, det er at finde ud af, hvad de gerne vil håbe på. Og jeg kan oplyse om, at de fisk, jeg fangede, det var på præsten UL i sort-orange. Og sort-orange, den virker altså også godt i vinters. Så det er i hvert fald en farve, der virker der. Men som det aller sidste, så vil jeg sige tak, fordi du nu tuner ind på den her video. Og tak til alle jer, der nu abonnerer på YouTube-kanalen her, og dem, der nu bare kigger med. Det er jo super fedt, at I gider at støtte op om alle de her videoer, jeg nu lægger ud. Men indtil næste gang, så knækker Brik derude.